Hej alle sammen og velkommen til Biologisk Værksted i Zoologisk Have her i København. Det er her, hvor I får mulighed for at røre ved nogle dyr, som man normalt ellers bare kigger på herinde i zoo. Og jeg vil vise jer nogle af de dyr, man kan komme ind og røre ved. Men inden vi går i gang med at finde dyrene frem, så er der lige nogle ting, I skal vide. For det første, så kan de her dyr ikke lide støj. Så når man kommer herind, så er man selvfølgelig stille og rolig. Derudover så er det også vigtigt, at inden vi går i gang, og efter vi har rørt med nogle dyr, så er det også vigtigt at vaske hænder, da der er bakterier på nogle af dyrene, som de andre ikke kan tåle. Vi er derfor nødt til altid at vaske hænder efter hver dyr, så vi er sikre på, at de ikke bliver syge, og så andre også har glæde af at komme ind og se på dyrene efter os. Derudover så er det også vigtigt at pointere, at det er ikke alle, der kan lide alle dyr, og sådan er det. Der er nogle dyr, som man synes er super søde, og så er der andre, som man er lidt bange for, og det er helt i orden. Der er også dyr herinde, som jeg godt kan lide at røre ved, og have vist frem og sådan ting, og så er nogle dyr, jeg ikke bryder så meget om. Og det er i orden at sige nej, det betyder ikke, at man er bange eller noget, det betyder bare, at der er dyr, man kan lide, og der er dyr, man ikke kan lide. De dyr, som vi skal se og røre ved, det kan vi se, det er her rundt omkring i de forskellige terrarier og sådan noget. Normalt så vil der også være mus og marsvin her, de er her ikke i dag. Så det må I bare forestille, at de også er. Men blandt andet så kan I se, at vi har slanger, og vi har også herovre, der har vi strandtusser, og vi har vandrende pinde, og vi har også rosenbiller. Det er vigtigt også at sige, at angående dyrene, når de tages frem, så er det mig, der tager dem frem, og så tager jeg pen til jer, så I kan få lov til at røre ved dem. Og det første dyr, jeg vil vise her, det er en russisk rottesnor. Det er en lidt større slange. Der er 2 slanger herinde. Den ene det er den her russiske rottesnor, og så har vi også en anden, som jeg viser frem lidt senere. Jeg kan se, den er meget livlig. De her slanger, de kan godt lide varme ting. Jeg prøver lige at komme lidt nærmere ved dem, så I kan se den her ved bordet her. Sådan. I kan også se, at den er lidt større. Den er meget sød. Den er meget undersøgende. I kan se, at den stikker tungen ud. Gør den, fordi at den undersøger tingene, smager faktisk på luften med sin... du skal ikke deroppe. Fordi du leder efter et varmt sted. Fordi den kan godt lide varme steder og holde sig, fordi krybdyr, de kan godt lide varme og sådan ting. Så derfor leder den efter et varmt sted, og den tænker, min bluse her, det kunne godt være et meget varmt sted. Så den må lige blive herude lidt. Jeg vil se, den er meget livlig, den her. Nogle gange så er de, meget stille og rolige, og andre gange så er de meget livlige som den her. Men ja. Så det her det er en af de dyr, man i hvert fald kan røre ved, hvis man har lyst til det. Og man må også gerne holde ved den. Og den er ikke farlig, der er ikke nogen af de her dyr inde, der er giftige. Så man skal ikke være bange for det. Og hvis man bare vil røre ved den lidt, så er det også fint. Det er lidt speciel følelse, vil jeg sige, at røre ved sådan en slange her. Den er lidt kold, og igen, den er ikke pels. Altså, det er ikke en hund og sådan noget, så det føles meget anderledes at røre ved den her, vil jeg sige, end så mange af de dyr, man ellers er vant til. Den næste her, jeg viser frem, det er en lidt mindre slange end den anden, og det er en mælkesnor, hedder den. Som I kan se, den er lidt mindre og har lidt andre farver end den anden. Så jeg prøver lige at komme tæt med den, eller komme hen til bordet med den. Så I kan se igen, gør lidt det samme som den anden med at stikke tungen ud for lige at finde ud af, hvad er der ting og sager rundt omkring den. En ting, man skal lægge mærke til, når det er noget, jeg sådan gør, når jeg tager dem ud, det er at lægge mærke til, om de har matte øjne, om deres skæl her, som de har, om det sådan er støvet. Fordi hvis de er det, så betyder det, at det er ved at skifte ham. Det betyder simpelthen, at alt det her ydre, det betyder, at den vokser så for stor til dens skæl, og så smider den det gamle skæl, og så får den nyt skæl. Men mens den gør det, så kan den ikke lide at blive taget op, så derfor så er det vigtigt, at man tjekker sådan noget, inden man tager den ud. Ja, du er sød. Ja. Jeg kan se den her, det er lidt sjovt, når den stikker tungen ud, det kilder lidt sådan på hånden, man kan lige sådan mærke sådan. Men den er også i gang med at undersøge det hele. Den er lidt mere rolig, den her. De fleste dyr herinde, de er jo vant til at blive taget op, men man skal ikke gøre det for meget. Det er også derfor, der er nogle forskellige ting, der gør, at jeg ved, hvilke dyr for eksempel, der har været ude i dag, eller i går for eksempel, sådan at det ikke er de samme slanger eller skildpadder, der bliver taget op hver gang. Fordi de bliver lidt stresset af at blive taget op, men så gør, hvad de kan for at sørge for, at de lider mindst muligt overlast. Ja.
Ja, du er sød. Du er sød. Så, folkens, nu går vi over i noget lidt andet end slanger og sådan noget. Hvis jeg nemlig kommer over til en vandrende pind. Den her, det er en lidt mindre en, der kommer jeg lige tæt på, fordi den er lidt lille, den her. Det er nok stadigvæk ikke kommet, den her. Der er nogen derinde, der er noget større, men den her, den var simpelthen, den var så livlig, så jeg tænkte, den tager jeg frem. Og som I ser her, de elsker at klatre rundt, dem her. I kan også se her, nu prøver jeg at finde ud af, hvor er der noget, jeg kan få fat i. Det er bare sådan, at der er sådan, den er rigtig god til at gribe fat i grene og sådan noget. Den lever jo i skoven og sådan noget, og der kravler den rundt. Og det, jeg vil sige, hvis man ikke ved, at de er, hvis jeg ikke vidste, den var derinde, de her vandrende pinde, så ville de være meget svære at se, fordi de er utrolig gode til at gemme sig. Sådan. Man skal også lige passe på med dem her, fordi de er lidt skrøbelige, så hvis man begynder at hive lidt for meget i dem, hvis de nu holder fast i en gren eller noget, og man begynder at hive for meget i dem, jamen så er det faktisk sådan, at de kan faktisk godt miste benet. Altså benet kan let ryge af. De er nogle skrøbelige nogen, så man skal passe på med dem her. Men de er utrolig søde. Og igen, de er meget livlige dem her. Så. Og sådan igen, hvis man har lyst til at røre den, så kan man godt det, og man kan også lade den kravle rundt. Det føles, godt mærke, at den kravler rundt. Det føles sådan lidt, at der sådan kravler lidt henover i, men det er ikke ubehageligt på nogen måde. Og igen, de er ikke hurtigere end det her. Det er ikke sådan, at de lige pludselig begynder at løbe 80 km i timen efter en, eller noget som helst. Så det er stille og roligt. Og så er det bare at lade den kravle derhen, hvor den har lyst. Så folkens, som I kan se, så er det den sidste dyr, jeg vil vise i den her omgang. Det er skildpadden, og den her, jamen jeg går bare åbnet bare der, og straks så er nysgerrig på, hvad sker der her? Ja, er du sulten? Og det er nogen, der, ja, de er meget nysgerrige dem her. Er du sulten? Normalt så kan, når man er hernede, så er der mulighed for, at man måske give dem lidt salat og sådan noget. Ja, men det er fordi, at den bider hårdt, så man skal lige passe på her. Kom her, jeg tager lige dig. Kom her. Ja. Jeg ved godt, du vil undersøge alt. Ja, du vil gerne undersøge det hele på det. I kan godt prøve at se, når den bider, ikke? Den har altså... Den bider altså. Det her, det er igen normalt er det salat, den får, men den her gang, der er det faktisk citronmelisse, den får, den her. Ja, prøv at se. Sådan. Nu har mere at spise. Sådan. Skal du have noget mere at spise? Nej. I kan se, den undersøger det hele. Det I skal vide med skildpadden, nu tager jeg lige lidt op, fordi du er nødt til lige at have den lidt op. Jeg prøver at tage fat i bunden her. Jeg kan faktisk mærke, at den har sådan en hårdt skjold, det er til at beskytte sig med, og så kan den jo trække hovedet ind og det hele, så den er beskyttet mod rovdyr. Men bunden er faktisk meget blød i det. Det skal man lige være opmærksom på. Som sagt, den er meget nysgerrig. Vil du op igen? Vil du op igen? Hvor er det? Så har du fået din berømthed, og så var det der. Det er også helt i orden. Så, men som sagt, det her det er nogle af alle de dyr, man kan se hernede. Få lige det mere. Ja, sådan. Jeg skal passe altså lige på mine fingre her. Jeg har altså ikke lyst til, at den skal bide mig i fingre, fordi de bider altså til. Ja, det er godt det der. Så, men som sagt, det her det er nogle af de dyr, man kan se hernede. Og ja, der er også mus og marsvin her. Men de fleste ved jo godt, hvordan sådan ser ud, og de er heller ikke taget frem i dag, fordi der skulle jeg bare filme. Men når jeg er nede med elever og sådan ting, så vil de også være fremme, og så kan man få lov til også at røre ved dem, fordi de er lidt blødere, og de har pels. Det er lidt mere dejligt. Så, men ja folkens, det var det. Jeg håber, at I ser frem til at komme herned, og jeg ved, at det bliver smadret hyggeligt. Og så, ja, så ses vi. Hej hej.